I dag besøger jeg en byggeplads ved KG Hansen i Grindsted, hvor man har bestemt sig for at skifte alle stilladsmaterialet ud til lettere stilladsdel. Jeg snakker med vores murarbejdsmand Mogens, som er en af dem, der er med til at bygge stilladser her. Det betyder jo, at jeg ikke skal løfte for så mange kilo selvfølgelig. Og, fordi sådan noget som det her, der er jo mange løft. Og det er jo det, der betyder noget. Det er jo ikke så meget det enkelte løft, men det er der, hvor vi har rigtig mange løft. Så er det betyder noget, og det betyder især noget efter for nogle år siden, hvor vi gik op til hvor vi hæver en meter ad gangen på stilladset. Hvor vi jo sikrer os nedefra med vores rækværk, hvor vi skal have den øverste længdebælge op. Hvor vi ikke kan undgå at komme op i over skulderhøjde. Så betyder det helt vildt meget, at vi kun skal have fat i, jeg ved ikke, hvad sådan en her vejer, omkring 10 kilo. Ja. Frem for en, der vejer det dobbelte. Ja, det dobbelte. Ja. Ja. Og, men som har den samme styrke til at kunne bære. I har bestemt jer for at skifte hele jeres stilladsmateriale ud. Ja. Det må have været en større omgang. Yes. Er det sådan, så firmaet bestemt sig for at gøre det i et hug, eller er det gjort det lidt efterhånden? Så vidt jeg ved, så har de gjort det... Ja, altså det her med de stænger her, det har de gjort i et hug. Ja. Men det er jo længe, det er jo flere år siden, vi har fået alutræller som dæk at arbejde med, og det har jo simpelthen været fantastisk. Så det er ikke kun jeres søjler og jeres bomme, som er blevet altså, skiftet ud? Det er jo de lange, det er jo 3 meter stykkerne. Det er jo der, hvor den går galt. Det er jo ikke sådan noget som det her, det fejler jo sådan set ikke noget, selvom det ser lidt skidt ud jo selvfølgelig. Nej, men, det er jo små det er de gamle dele, der ligger her, og så er det de nye dele, der ligger på... Ja, præcis, ja. Ja. Så, og det er det, der er skiftet ud, det er de lange. Yep.